Jamen, vi vil fortælle lidt om et projekt, som vi har kørt de sidste par år, som et samarbejde mellem Frederiksberg Kommunes døgnrehabiliteringsafdeling, som ligger på det gamle Frederiksberg Hospital, og som har ca. 120 sengepladser. Og 113, ja. Og det er så et samarbejde med dem, og så samvirkende menighedsplejer. Og om samvirkende menighedsplejer, der kan jeg sige, at vi er en landsorganisation, som har eksisteret i rigtig, rigtig mange år. Faktisk siden 1902, tror jeg det var. Og vi har altid op gennem tiderne prøvet at finde de huller, som velfærdssamfundet har svært ved at udfylde. Og samvirkende menighedsplejer har blandt andet igennem rigtig mange år besøgt og taget sig af ensomme gamle mennesker, både i Frederiksberg Kommune og i Københavns Kommune. Og vi har fået øje på, at en ting er, at det er et svært ensomt ældreliv, når man er alene hjemme eller på plejehjem. Men det ensomme ældreliv, det bliver endnu sværere og endnu mere udfordrende, hvis man bliver syg. Men hvis man er gammel og ensom, og måske slet ikke har nogen, hvilket er de mennesker, vi ofte har haft kontakt med, så bliver sådan et ophold på en rehabiliteringsafdeling, hvor man måske hverken ved ud eller ind om, hvad der sker, eller hvad ens fremtid vil bringe, så bliver det rigtig, rigtig ensomt og rigtig, rigtig trist. Og det er det behov, vi gerne via en frivillig støtte til nogle af de her borgere, gerne vil ind og bakke op om. Og jeg sidder så som projektleder og koordinator ude på Frederiksberg Kommunes døgnrehabilitering, og har et ben i hver lejr, både her i samvirkende menighedspleje og i døgnrehabilitering. Og sørge for den daglige koordinering af de frivillige, som kommer i huset og giver det samvær, nærvær og oplevelser til de indlagte borgere. Så jeg har den tætte kontakt til borgerne og har kommunikationen med ledelseslaget i forhold til at få samarbejdet til at fungere. Og det, ja, det bliver spændende at snakke lidt om det her sammen med de to chefer, der er mig, der står for benarbejdet. At man skal være opmærksom på, at man ikke overtager opgaver, som velfærdsstaten har pligt til. Så der er jo nogle lovgivningsmæssige ting, der gør, at kommunerne skal besøge personer under 65, og de skal have nogle forskellige pakker, alt efter hvad det er, de fejler eller diagnoser. Og der skal kirkerne ikke gå ind. Jeg tænker, at der hvor vi har gode erfaringer, det er, når kirken går ind og er det der ekstra. For eksempel så skal kommunerne gøre rent hjemme hos nogen, der ikke selv kan gøre rent. Men de er ikke forpligtet på at blive der og samtale med den ældre, der ikke selv kan gøre rent. Og der kan kirkerne gå ind og hjælpe og være næsten for den anden. Fordi kirkerne har jo både et ansvar for at gøre tro til handlinger, ja. Men jeg tænker også, at vi har et ansvar for at være med til at sikre, at vi alle sammen har mulighederne for at gøre noget for hinanden. Så vi ikke bliver et samfund, hvor vi ikke kender naboen eller ikke føler os forpligtet på andre end vores egen familie. Jeg tænker, at omsorg er vigtig for langt de fleste borgere i vores land, og her tænker jeg, at kirken kan være en meget stor medspiller i det her, hvor man altid tager udgangspunkt i det enkelte menneske, hvad de har af behov, hvor deres ståsted, hvor deres eksistentielle grundlag er åndeligt, hvor de står henad. Men jeg tænker, at man meget nemt kan gøre det her til en stor succes, fordi at alle har brug for den omsorg, og der tror jeg, at kirken vil være en stor medspiller for vores borgere, med den tid til fordybelse, med den tid til andre ting, end måske mere praktisk og sundhedsfaglige omsorg, som kommunerne står for. Ja. I forhold til de frivillige, som tit er dem, der er ude og udføre de her opgaver, ja, så er det selvfølgelig rigtig vigtigt, at de, som Mette siger, er klar over,
do's and don'ts, hvad må vi, hvor må vi ikke, ja. Så at vi klæder dem ordentligt på, så de ved, hvad de skal, og også at borgerne ved, hvad det er, at de kan forvente af en frivillig, at netop at det ikke er hjælp til pleje, men at det er mere den omsorgsdelen, ja. Som de kan forvente at få opfyldt fra frivillige. Ja. Ja. Så Tina, jeg hører jo også mange af dem, som modtager en eller anden form for støtte fra frivillige, at de er ret begejstrede for, at frivillige går ud uden en løn og møder medmennesket, uden at der er en månedsløn bagved, så man kommer ud som frivillig, fordi man har et ønske om at være noget for sine medmennesker. Ja. De får to forskellige verdener ind i et. Der er en forskellig tidsfaktor, der er et forskelligt opgave, de to de løser. Ja. Men sammenlagt kommer det så meget borgeren til gode. Ja. Og jeg tror heller ikke, at man kan tale om, at der er ildsjæl det ene eller andet sted. Der kan sagtens være ildsjæl begge steder, men der er bare forskellige fokus. Så opgaven hos dem, der er ansat, er et andet, og måske mere fokuseret på kroppen, og hvordan kroppen har det. Hvor at de frivillige er mere optaget af, hvad kunne den borger, de møder, tænke sig. Ja. Så der bliver måske nemmere at tilpasse de interesser, som borgeren har, og snakke om dem. Altså nu, drønnebolletering har præget meget en sundhedsfaglig diskurs. Jeg kommer selv fra en baggrund inden for humaniora, og så sammenlignende menighedsplejer, der har en teologisk funderet baggrund. At man får dialog og får forståelse for hinanden, så vi ikke sidder i vores ekokamre og giver hinanden ret, men at vi lettere får talt sammen og få øjnene op for, at vi hver især kan berige hinanden. Det er nogle klassisk, men det har været de der, når de teologistuderende, som kommer ind og præsenterer sig som teologistuderende, så har der været nogle borgere, der sagt, jeg er ikke religiøs, jeg tror ikke på Gud, jeg vil ikke snakke med dig. Men så er de jo gode til at komme ind og sige, at vi behøver ikke at snakke om Gud og sådan noget. De er jo bare kommet ind og tilbudt deres nærvær, og så er det kommet til en fin samtale. Og nogle gange har det åbnet op for nogle eksistentielle samtaler alligevel, selvom det ikke er fordi, at man tror på noget, men det har bare været en god mulighed for lige at tage en, to, fire, fem spadestik dybere i en samtale, fordi de har budt ind med det de kunne med det eksistentielle. Jo. Og det jeg hører fra nogle kommuner, angsten er, det er, hvad så med alle de andre religioner i vores samfund? Fordi vi er jo et multireligiøst samfund i dag, og der håber jeg, at vi i fremtiden også kan se, at man inviterer de andre religioner ind. Ja. For jo mere vi lærer hinanden at kende, jo bedre kommer vi også til at forstå de andre religioner. Jeg kunne også godt tænke mig at samarbejde måske med muslimske aktører på døgnrehabilitering. Ja. Så det ser jeg kun som et plus, hvis det er, at vi åbner op. Og jeg levede i et samfund, hvor religion var en stor del, altså i Mellemøsten, af samfundet. Det kan selvfølgelig have sine ulemper. Men jeg synes, i Danmark, at der kommer religionen til at blive for meget på et sidespor, og får ikke lov til at spille ind på den positive måde, den kan. Og vi har jo også, hvis jeg lige må supplere der, i forhold til flere forskellige kulturelle indspark, et samarbejde med en organisation, der hedder Verdenskvinder, som har besøgsvinder fra hele verden. Så vi har også mulighed for at spille sammen med dem. Ja. Jeg tror, at for os har det været, at så et projekt her, når vi kigger på vores personale, så er det ikke en del af personalets hverdag. Så det kræver rigtig store krav til selvstændighed. Det kræver en begitte til at styre det her, fordi det er ikke plejepersonale, det er ikke personalets første fokus, det her. Og så synes jeg også, at projektet har udviklet sig så meget. Altså det er så meget mere end bare en besøgsven og små snakke, at der er kommet rigtig mange forskellige idéer og tanker, der bliver prøvet af. Forskellige måder at være sammen på, om det er cykling eller det er deltagelse i banko. Altså det gør, det er så meget mere end, end et besøg og en lille snak. Ja. Og det,
I starten der var det tænkt som, at det skulle være en besøgsven, der kom op på døgnrehabilitering, og så fulgte med over på plejehjem, eller hvor nu den ældre skulle hen. Men der har vi fundet ud af, at det er faktisk ikke realistisk. Det er realistisk at have nogle forskellige aktiviteter, som bankkor og sang og aftenmåltidsværter, og så kan der godt være nogle besøgsvenner også, men det er ikke det, der er det bærende. Der er mange forskellige grupperinger, man kan komme ind i. Og måske starter man som frivillig med at være bankovært, og så får man en besøgsven der, og så fortsætter man. Så den der fleksibilitet, der har været i projektet, og også at nu kommer kirken og holder gudstjenesten engang imellem, altså så er der kommet flere spillere på banen. Noget af det, som egentlig har måske har lidt overrasket mig, det er, hvor overrasket borgerne bliver over at få det her tilbud. Det er altså positivt overrasket, ikke? Det er helt, de mange udtrykker virkelig sådan, hold da op, wow, er det virkelig muligt, det kan være sådan en lille ting som at få en avis, ikke? Fordi de ikke selv kan komme ud og hente den. Men også det der med, når jeg hører, at for et par dage siden kom der en sød dame hen og snakkede med mig, hun var frivillig, hun kom bare og snakkede, det var så hyggeligt. Den overraskelse og den glæde, det alligevel bringer, at der er nogen, der... Altså, jeg lever højt på de der tilbagemeldinger, jeg får fra både fra borgerne og fra de frivillige, om at også fra personale nogle gange, som refererer videre til mig. Det er rigtig, rigtig dejligt. Ja. Og lige i øjeblikket, der eksperimenterer vi jo med, hvordan vi overhovedet må være der på grund af hele coronasituationen. Og det vi i øjeblikket gør, det er, at der er nogen, der er udvalgt som avisbude. Ja. Og avisbude, måske både for at komme med avisbude, men specielt også for at komme med et tilbud om noget kontakt. Ja. Fordi når man kommer med en avis, så har man ligesom et ærne, så man har muligheden for at komme ind og få øje på de mennesker, der måske sidder og faktisk gerne vil have lidt kontakt. Ja. Vi har haft sådan nogle kurser deroppe, der hedder eksistenslaboratorier, hvor der både har været ansatte og frivillige samstående, for det hele menneske, hvordan man bidrager på forskellige måder ind i det her. Og der kan jeg huske, der var en af de ansatte, der sagde, at jeg ved slet ikke, hvordan jeg skal spørge en borger, om de har lyst til at tale med en præst. Så det var som om, at den der side af, at mennesket var lidt, at det er privat, og det skal jeg nok ikke blande mig i. Og der kan jeg høre på Birgitte, at der er nogen, der nogle gange efterspørger en præst nu. Så for mig er det der, at man har ligesom åbnet en dør ind til noget, hvor det er blevet, man har måske fået noget værktøj til, hvordan kan jeg spørge, uden jeg overtræder en privat sfære. Ja. Og det kursus, det har været rigtig godt modtaget, både fra de frivillige og fra både det plejepersonale der og det terapeutpersonale ude fra døgnrehabilitering. Der har været nogle virkelig gode snakker med nogle forskellige indspark fra de frivillige. De kommer jo selvfølgelig med en helt anden baggrund. De er typisk noget ældre og har nogle helt andre livserfaringer og en helt anden agenda. Det har været nogle virkelig fine diskussioner, der har været i kurser. Vi har også her i samvirken haft nogle teologistuderende, som har haft deres gang ude på døgnrehabiliteringen. Og for nogle af dem har det også været en øjenåbner for dem at have mulighed for at snakke med nogen, som... Man er jo tit inde i sit eget lille land, når man er studerende, så har man sit fag for øje og bliver meget ensprøget på det. Men så det her med at kunne komme ud og møde folk fra en anden religiøs baggrund, der var en af de studerende, der sagde, jeg har snakket med en ateist. Det var så spændende. Yeah. Folk med jødisk baggrund, folk med muslimsk baggrund. Det har været rigtig spændende for dem. Og så vi kan også tilbyde de studerende en mulighed for at mænge sig med nogle mennesker, som de måske ikke ellers ville komme i nærheden af. Jeg tror også, at vi tænker det meget som et samspil. Altså, vi har ikke følelsen af, at der er blevet trukket noget ned over hovedet på os. At det er, jeg synes, der er en stor åbenhed for dialog og nysgerrighed, og at det er igen, at det er en anden del, der kommer ind i vores borgers liv, hvor de har et behov, som vi måske ikke altid får prioriteret i hverdagen. Så jeg tror også, at både kurserne og samspillet, vi har lavet, at det giver rigtig, rigtig god mening. Ja.
om hvor mange afvisninger du har, det er selvfølgelig interessant. Det kan jeg tælle på nul hænder. men de frivillige kommer jo heller ikke ind og siger, at nu skal vi have en religiøs samtale. De kommer jo ind, som de mennesker, de er. Og om de siger, at de er frivillige hos Sammenvirkende Menighedspleje eller Frederiksberg Kommunes Døgnrehabilitering, eller hvad de siger, det blander jeg mig i princippet ikke i. Men de kommer jo ikke ind med andet formål end blot at ville byde sig selv til for samtaler og nærvær. Ja. Så det giver ikke anledning til problemer overhovedet. Ja. Heldigvis. Ja. Sige noget, så synes jeg, det har været rigtig vigtigt, at ledelsen hele tiden har været med på banen, når vi har holdt sådan kontinuerligt møder om, hvordan går det, sådan så man ikke ligesom går og ophober en eller anden frustration over, hvorfor det ene eller hvorfor det andet, men vi har hele tiden fulgt op på, hvordan ser hverdagen ud, hvad sker der, hvad melder personalet tilbage, hvad melder de frivillige tilbage, så vi hele tiden sådan har jeg har haft styr på det, synes jeg. Altså, der har ikke været rejst noget overordnet til mig overhovedet. Og jeg har selvfølgelig en klar forventning om, at man respekterer den enkelte borger, deres ønsker og hvordan de ønsker at indgå i det her, og om de overhovedet indgår i det. Men jeg hører kun de positive historier. Jeg hører kun, at det er en plus ting for borgeren. Jeg oplevede også i starten, hvor det var svært at finde de der besøgsvenner, at så spurgte Birgitte personalet, hvad kunne I rigtig godt tænke jer? Og de kunne godt tænke sig, at der var nogen om aftenen, som hjalp med at skabe hygge, fordi det havde man ikke tid til, når man også kunne servere. Og jeg tror, det var rigtig vigtigt, at vi lyttede til, hvad de ansatte godt kunne tænke sig. Så der er ikke nogen, der tænkte, det er fordi, vi ikke gør det godt nok, at der kommer frivillige. Men at de selv pegede på, hvor er det, vi tænker, vi kan supplere. Og når jeg ser på det der eksistenslaboratorium, hvor man snakker om fire dele af mennesket, der både det psykiske og det åndelige og det fysiske, og jeg kan ikke huske, hvad den sidste del er. Men så tænker man jo, selvfølgelig kan man ikke nå rundt om det hele på en arbejdsdag. Så derfor er det godt, der er flere indgange, så det er, at man får stimuleret alle dele af sit indre og sit ydre. Ja, så tror jeg også, at nogle gange så gør det noget det, at de frivillige de kommer ind uden at være i uniform. De møder mennesket på en helt anden måde. Det er jo ikke fordi, at personalet ikke møder dem ligeværdigt, men der er en anden form, når man har sin uniform på. Der er en anden distance i forhold til en frivillig, der kommer ind i sit civile tøj og ser borgeren, og borgeren ser dem på en helt anden måde. Og så tænker jeg også, at vi har også frivillige, der siger, altså frivillige, som måske selv bor på Frederiksberg, som siger, en dag er det måske mig, der ligger derop og gerne vil have, at der er nogle medmennesker, som gerne vil mig noget godt. Ja. Det synes jeg er ret fint formuleret. Ja. Håbet og livsmodet, hvis man ryger ud i at være syg i lang tid. Og den frivillige indsats på en døgnrehabiliteringsafdeling, har jo fokus på også at finde dem, som har allermest brug for, at der er nogen, der er medvandrere i den periode, og er med til at støtte op om at få håb og mod på at leve videre. Ikke? Frivillige møder jo ikke borgeren med at gå ind og sige, nu skal vi sætte os ned og bede fadervor. Nej. De kommer jo med den her omsorg, de kommer jo med det her nærvær, de kommer med samtalen, de kommer med tilstedeværelsen og tiden. Og derfor, og det tror jeg, det er enormt vigtigt, når man kigger på et projekt som det her, at det ikke er noget, der bliver trukket ned. Det er ikke, selvfølgelig, I repræsenterer kirken, men det er jo ikke kirken som sådan, der kommer ind. Det er et medmenneske, der kommer ind og er til stede. Og det tror jeg, det er simpelthen sådan enormt vigtigt, når vi snakker om det her projekt, at det er ikke bordbøn, det er ikke det her, der fylder. Det kan også ske, der kommer nogen ind, og man har nogle samtaler om det her, men det er et menneske, der kommer ind og har tid til et menneske, der ikke har det så godt, eller har brug for noget andet. Og det er det vigtige i det her, når man snakker om det her projekt. Ja.
Og det er også det, vi tænker, at det er en medvandring i en svær tid. Og man kan tænke, at det er vel ligesom at ligge på hospitalet og ligge på døgnrehabilitering. Ja. Men det er det ikke helt, fordi man ikke ved, om man bliver rask nok til at komme hjem. Man er i en mellemfase, hvor det er usikkert. Og jo ældre vi bliver, jo sværere er det at håndtere usikre ting. Så derfor er der brug for en, der kan lytte til det. Ja. Den angst, man måske har, og den usikre fremtid. Ja, det er borgere, der kommer ind, hvor deres funktionsniveau gennem lang tid har været dalende, har været nedadgående. Det er nogen, der er svækket gennem hospitalsindlæggelser og før det, hvad der har været af forskellige faktorer. Så det er nogen, der er i en lille form for krise, der kan være pårørende, der på dem, der har oplevet rigtig mange, både negativ, men også en rigtig svær periode. Og det, at der er nogen, der kan være til stede, det, at der er nogen, der kan være lyttende, det, at der er nogen, der kan rumme den situation, de står i, det er enormt vigtigt. Tidsfaktoren er enormt vigtig. Mm. Og vi kan jo også se, at hospitalerne, der har man jo i mange år haft hospitalspræster og været bevidst om, at den åndelige side også er vigtig, når man ligger der og ikke ved, om man kommer hjem igen. Men der bliver ser vi, at hospitalerne bliver mere korttidsindlæggelser, så det er ikke altid præsten over for fattige folk. Så jeg tror på, at vi på sigt, når sundhedsvæsenet forandrer sig, skal se hospitaler som operationssteder, og så døgnrehabiliteringssteder, som der, hvor man får tid til at snakke, og også måske reflektere over den situation, man kan havne i, hvis man har mistet et ben. Så jeg håber i fremtiden, at vi ser mange flere sådan nogle partnerskaber i flere kommuner. Og så et sted som vores, så er døden jo en del af det, fordi at der er nogen, der ikke når videre ind til os. Så derfor er det en rigtig god ting også at have kirken med i alle retninger, for at nogle gange, så bliver det jo det sidste farvel, de skal opleve der. Og døgnrehabilitering har jo været vant til i mange år at arbejde med frivillige i vågetjenesten osv. Så det er også noget, at man vendes til det, så det kan blive en del af hverdagen.